Det dufter i den grad af sommerrevy her på Nykøbing F Teater. Prøv at se, de er ved at bygge hele scenografien op til årets jubilæumsrevy. Det bliver ganske enkelt fantastisk, kan jeg godt fortælle jer. Prøv at komme og se. Her der er jo noget af scenografien. Vi er jo langt fra færdige, men det skal vi heller ikke være. Og så kan man jo gå op her ad trappen. Og herop, der kan man så synge en vise, eller man kan sige en replik. I det hele taget bliver det bare en rigtig dejlig sommer her i Nykøbing Falster-revyen. Husk, vi er her fra den 9. juni til den 7. august. Gå ind og bestil dine billetter på nyk-revy.dk eller på telefon 54 73 2x18. Juhu! Vi glæder os til at se jer.